For at blive inspireret af nye tendenser, rejser vi til udlandet 4 gange om året for at spotte nye brands, som vi kan bringe med hjem i butikken. Jeg hedder Helle, og jeg er 3. generation i tøjfamilien Wagner. Jeg er vokset op i Aalborg, men bor i dag i København. Det er her, jeg har min dagligdag. Og herfra får jeg stor inspiration, både ved at gå en tur i byen og blive inspireret af de mennesker, der er på Christianshavn. Vi vil gerne overraske vores kunder. Vi vil gerne inspirere dem med farver, med trends, livsstil i det hele taget. En butik i dag er et sted, man skal kunne komme hen og føle sig godt tilpas, få en oplevelse. Man føler, man kommer hen og er en del af et community. Det, der altid har været vigtigt for os, er ordentlighed, udvikling og involvering. Det er det, vi står for. For os er det vigtigste ikke at være størst, men at være bedst.